Velkommen igen. Monko TV er taget på udflugt. Vi skal til Virum i dag og hente slik. Så jeg vil starte med at køre ned. Folk tror jeg jo sindssygt, jeg går og snakker på gaden, så jeg kan ikke lige snakke, når der er folk. Jeg tænker på, at det er bedre at have kameraet tændt, når jeg ankommer i stedet jeg filmer, så jeg ikke står og skal fiske kameraet op og tænde, så kan folk se jer. Det tager ikke så lang tid. Vi skal ned ad bakken her til rundkørsel. Så vi triller på frihjul. Der står en flot dame her. Thailander. Der er mange au pair-piger herude. Så brems lidt. Der kommer nogle ældre damer. Det er hårdt at køre ned ad bakken. Så vi skal så set bare lige ind og købe en pose slik. Nå, men jeg skal hen til den butik og stille cykel. Så kører jeg sgu bare over for rødt. Jo. Så er der grønt. Ja. Og går fortaget over det hele her. Så stiller cykel. Hej. Tog imod Visa Elektronik? Jo, det tager imod alt. Ja, okay. Så vil jeg have pakken på. Ja. Der er lige slik her. Hvor er de poser der? Der havde en pose. Må det er 9 kroner per 100 gram, ikke? 8,95. Okay. Der er noget gode her. Og så er der spilbilletter her. Så.
stille de skære henne. Det er Dernede i hækken der. Så må jeg nok få det af. i 24,5 skal vi. Nå, det var ikke så galt. Så kan jeg købe noget i morgen. Var jeg på beløbet? Yes. Så er du godkendt. Nej, det er fint. God weekend. Ja, lige måde. Skal jeg flytte mig? Høj. Så pakker det ned. Jamen så fik vi noget slik, og vi bare kører hjem igen. Du skal lige fakta efter popcorn.